Så kl. 20:11. Mit hukommelseskort gik i stykker lige før. Det er det sidste mikrohukommelseskort, jeg har nu. Der sidder det her, så det går altså ikke. Hvis det her går i stykker, jamen så der er ikke noget hukommelseskort i det her. Så skal jeg til at optage med det her kamera her. Det gider jeg altså simpelthen ikke. Så har jeg altså lige bestilt to mere på min subkredit. Vi har også lige en video, som skal online, af min mikrohukommelseskort går i stykker. Så kan vi tage et chat af cola. Men jeg har så lige købt to mikrohukommelseskort. Er de lidt bedre, håber jeg. Noget Verbatim, tror jeg, det var. Jeg tror, det er det samme Verbatim Pro her. 32. Jeg køber dem ikke så store, fordi de bliver ved med at gå i stykker. Så har jeg købt et kort, et stort et hukommelseskort på 64. Og det håber jeg, er 32 GB. 32 GB på det her. Så jeg kan optage med en time og 10 minutter, når jeg læser tegneserier. Så man skulle så set også købe nogle flere kort, men nu har jeg så to. Det sidder skal en i den der. Nej, jeg vil det her hukommelseskort, der sidder i nu her, det vil jeg flytte tilbage til den der, du der tone fra. Så vil jeg putte et nyt et i det her, så er der så en tilbage. En i reserve. Jeg skulle gerne have nogle af dem hele tiden, jo. Men det er sådan en situation, jeg kan komme af, at jeg har ikke nogen alle mine hukommelseskort på stykker og sådan noget. Så jeg ikke lave på de der kameraer, så skal jeg til på mit gamle Canon-kamera og sådan. Men jeg har jo mange videokameraer, jeg kan altid finde et eller andet at optage på. Men synes, nu har jeg så købt det her. Det der Pocket 2 her, så jeg skulle optage noget video med det nu. Indtil jeg får noget andet. Og det her, det er fint nok, når jeg går på gaden og cykler. At det her videokamera er meget fint, fordi det bliver ikke sådan rystet. Det optager altså også meget mere tydelig video end det der 3 år gamle actionkamera, jeg har her. Til gengæld er det meget rarere at være rundt med en lejlighed, det her. Man bare stiller det på den her, alle mulige steder her. Men jeg skal købe det masse nye. Jeg skal også have nogle nye sådan nogle stativer og alt muligt. Men jeg kan bare ikke købe så meget nu. Så, men nu vil jeg hoppe i sengen. Men jeg fik så købt tre hukommelseskort, to mikro og et stort.